Nordisk Filmbiografer, det er Seren. Hej, jeg vil gerne bestemme en billet til Skør og Dum Kærlighed. Ja, i hvilken biograf? I Palads. Hvorhen siger du? Palads. Ja. Hvor mange billetter skal du bruge? Den går her 18:45. Jeg skal have 15 billetter. 15? Ja. Der er desværre ikke plads til 15 mennesker, eller 2 sekunder. 6 og 5, så bliver det 11, og jeg har lige 15 tilbage, men jeg kan ikke bestille dem for dig. Der bliver du nødt til at tage dig ind selv, for de skal hentes her om 4 minutter. Okay, nej, men så jeg bestiller til en anden film så. Okay, hvad er det for en film? Hovedhjerne. Er det med vilje, du siger dem med dansk tekst, eller hvad? Hallo? Jamen, det er sådan en kur, jeg er i gang med at tage, hvor jeg må ikke tale engelsk, ellers så kan jeg få et anfald. Nå, okay. Undskyld. Den går 18:30 her om 20 minutter. 20 minutter? Ja. Det er kort varsel. Det er den sidste... Nej, og så kører den også 21:00. Okay, jamen, så skal jeg have en til 21:00. Ja. Hvor mange billetter skal du bruge? Jeg skal bruge 20 billetter. 20? Er det lige pludselig, der kommer 5 mere på? Hvis det er telefonfis, så altså, jeg kan godt bestille dem for dig, men det er da bare spild af min tid og din tid, er det ikke det? Nej, overhovedet ikke. Det er ikke telefonfis, slet ikke. Det har jeg vokset mig fra. Men jeg skal bare have 20 billetter til den, hvis der er plads. Ja, hvis du kan finde 20 mennesker, så kan det godt være, at du kan få en gratis billet med sig. Det er fordi, jeg arbejder for sådan et handicap-institut, og vi skal ind og se en film. Det er derfor. Okay, super. Altså, jeg ved bare ikke på de mennesker, der griner sådan i baggrunden, da du skiftede fra 15 til 20 lige pludselig. Men undskyld, men selvfølgelig, jeg bestiller 20 til dig. Jeg har 9 rækker i salen, og jeg kan se her, at... Jeg har en tilståelse, der skulle telefonfis. Ja, det kunne jeg godt høre med det samme. Ja. Er det ikke lidt spild af tid? Jo, det er fordi, vi venter på en pizza, og så skulle vi lige have tiden til at gå. Ja, okay, det kan jeg godt forstå. Hvorfor er det der sådan en biblyd? Er det hos dig? Nej, det er så godt nok ikke hos mig. Okay, men hvis du skal lave telefonfis, så få lige styr på din facts. Altså, du kan ikke skifte fra 15 til 20 lige pludselig. Jamen, det er jo lidt sjovt, at jeg pludselig siger 20 i stedet for 15. Nej, fordi jeg kunne høre med det samme, at det var fordi, at du gjorde det med vilje med oversættelserne på dansk. Du bliver nødt til at få den gennemført. Jeg har oplevet mange telefonfis. Få den lige gennemført i stedet for. Jeg synes, den var rimelig gennemført, den her. Nej, det synes jeg ikke. Måske lidt til med det der danske oversættelser. Det er jo egentlig meget sjovt, men det der med, du skal lige have dem gennemført, og folk, der griner i baggrunden, er heller ikke i orden. Ja, det var sgu det er lidt dogmagtigt, det er rigtigt. Ja, det er sådan lidt... Prøv her. Det jeg har oplevet børn, der kan lave bedre telefonfis. Nej, det passer vist ikke helt. Det tror jeg vist. Okay. Det fra en skala fra 1 til 10, så er det en 7. Nej, det vil jeg sige, det er det ikke. Jeg vil sige originalitet, det vil jeg sige med hensyn til det der med danske oversættelser. Det er nyt, det har jeg ikke prøvet før, men det der med et stort antal billetter og en sygdom. Jamen, så skulle jeg også til at improvisere, og så bliver det lidt sværere. Så den her med den var jo planlagt. Det er jo det, hvis du skal lave telefonfis, så bliver du også nødt til at kunne mestre improvisation. Altså, det er rigtigt. Det ved jeg ikke. Det må du lige øve dig på. Nå, men vi skal du må have en god aften.